Vi er nødt til at finde på en plan, så vi kan fange Wiley og gasse. Jeg havde allerede fundet på den perfekte plan, Lyn. Og den slog fejl. 2 gange. Brød. Olie. Giver du så bare op, bare fordi en af dine planer ikke virkede? Det var ikke bare én plan, Lyn. Det var den bedste plan, jeg nogensinde har fundet på. Indtil du kommer på din næste plan, Marker. Så din plan, hold ikke vand på. Det er ikke så slemt. Mine planer er noget rod. Det skal ikke være nemt. Prøv at høre, hvad man gør, når en plan ender galt. Det gør ikke ondt. Det er sundt. Syng med det alt. Kom igen, når din plan går ned. Kom igen, lad din drøm blive ved. Kom igen, men hvad skal jeg stille op med? Bare sæv ned, så skal jeg give klar besked. Der var bilspilde farven, gik en støj i stå. Når hans plan tog en drejning, der kom solskin på. Op med hovedet, valgte mod i telt til 3. Kom i sving, kig omkring, få en god idé. Det her olie! Ja, er det rigtig glat? Ja, det er det. Nu har jeg den! Lyn, tag den spand! Jeg har lagt en ny plan! Se mig, når jeg... Kom igen, da min plan gik ned. Kom igen, nu min drøm blev ved. Kom igen, lad os give besked! Kom igen, det er det, der skal til! Abonnér for at finde flere videoer og se Disney Junior for dine yndlingsserier.